Hej så alle sammen, Teknik Joker her. Og det er den 1. december. Det er da fantastisk. Jamen, endelig er det jul, og jeg vil bare lige sige, dejligt. Og jeg har fået 10 subs. Det er helt utroligt. Men, ja, og alle decemberens dage vil jeg lave en ny livestream. Der er link til min Twitch-kanal nede i beskrivelsen. Og jeg vil livestream hver eneste dag i december. Og så hver søndag, der vil der komme en Minecraft-episode op på min YouTube-kanal. Og så vil jeg se, om jeg kan få alt det her til at virke. Men jeg vil få det bedste ud af julen. Og jeg har allerede gjort mig klar med nissehue og alt muligt. Men håber, at I hygger jer derude, alle sammen. Det kan godt være, at der bliver nogle dage, hvor der ikke kommer en livestream op. Men I skal i hvert fald bare holde op øje med min Twitch-kanal. Fordi altså, på et eller andet tidspunkt i hver dag i december, der kommer der en livestream. Det kan godt være, at der bliver en dag, hvor jeg ikke lige får tid til det. Men det må I bære over med. Men det er bare lige en lille hurtig kanal-update der. Og sådan set. God jul, alle sammen. Ha' det godt. Vi ses derude. Teknik Joker slutter og takker af. Bye bye. Med julehilsen.